Jørgen, I har fået bogen. Husker du hjem fra... Den er fået hjem fra trykkeriet. Ja, og, det har vi. Og du er klar til at pakke op? Den er varm endnu. Ja, ja, jeg er faktisk klar til at pakke op. Og jeg glæder mig til det. Ja, det er et spændende øjeblik. Det er resultatet af et års arbejde omtrent. Det er det faktisk. Det er i hvert fald et halvt år, ja, har vi arbejdet meget intens med bogen. Så det er nemlig spændende. Hvor mange, ja, hvor mange eksemplarer har I bestilt? Den bliver trykt i 400 eksemplarer i år. Ja. Men de har været udsat for at må trykke ekstra op? Det første oplag, det har vi trykt 100 nye, ja, eksemplarer. Så er vi der. Så er den der. Og det er da virkelig historie, men det er med sne på taget. Det er, ja, det var et sådan lidt juleagtigt billede, ja, eller vinterbillede. Ja. Men det er fra en af historierne derinde. Hvad er det for en historie, I har på forsiden? Historien på forsiden, den stammer fra det allerførste. Det er værtsparet Jens Nielsen og Anna Nielsen. Ja. Det er deres bygning, hvor de havde værtshus nede på havnen. Ja. Altså billedet på forsiden, der var det sømandshjem. Det var efter de, ja, de havde, men den stammer derfra. Ja. Det var egentlig et julekort. Ja. Nu har vi brugt forseglingen på pakken eller kassen. Ja. Og hvad sker der så med bogen nu? Jamen nu i morgen, der er vi med til at fejre gågadens 50-års jubilæum. Og der står vi i boden op på torvet her lørdag den 11. Og der er bogen også til salg i boghandlen. Og der normalt præsenterer vi den på et åbent hus her på arkivet. Men eftersom gågaden de fejrer deres 50-års fødselsdag, så har vi valgt at sælge den samtidig der. Ja. Og I har jo også en stor artikel om gågaden. Ja, vi også, ja. Ja, nemlig. Så I det var jo i anledning af 50-års jubilæet, vi ligesom skrev den. Ja. Og ellers, hvor kan man så købe den? Du siger jo boghandlerne. Boghandlerne og, ja, her på arkivet. Ja. Det er, og det er byens boghandlere? Det er byens boghandlere, ja. Fordi I når, ja, ikke ud til... Det gør vi ikke. Det er en lokalhistorisk bog. Ja. Jeg gør, at den bliver anmeldt i Herning Folkeblad, så den, det kan godt være, at de sælger nogen, det ved jeg ikke. Men, men i hvert fald så er det, at hovedparten de går her i arkivet. Ja. Her. I byen. Ja. Og det er en flot bog, som, og du har jo det tidligere årgange her på, dem kan man også købe? Vi har nogle enkelte eksemplarer af de tidligere årgange, ja, som vi ikke har fået udsolgt endnu, så der er stadigvæk mulighed for det. Ja. Og hvis man kommer her om på arkivet, så sælger vi de tidligere årgange med, ja, med rabat. Vi holder åbent hus her den 18. Den 18. november? November, ja. Ja. Og ellers, hvornår har I åbent hus her? Jamen, vi er hver onsdag eftermiddag, ja, mellem 15 og 17, ja, der er altid åbent, medmindre det er skoleferie. Ja. Men herop til, fra nu af bogen er udgivet, og så frem til jul, der sætter vi skiltet ud. Vi har en stor A-skilt med, ja, bogen, og det sætter vi udenfor, når vi er her. Men det er jo så en fornem julegave, idé, sådan, eller mandelgave, indslag. Det, ja, det synes vi jo selv i hvert fald, og vi er solgt af bogen, ja, det er vi. Og det er en god lejlighed til at få fortalt de små historier, vi jo ligesom har. Ja. Og, så de ikke, ja, bare bliver gemt i en eller anden kasse. Ja, nemlig. Det er vi jo rigtig glade for, at vi kan komme af. Skal vi sætte os ned og fejre det med en kop kaffe? Det burde vi jo, ja. Ja. Jørgen, det er jo et særligt øjeblik at lukke op. Altså, det må... Jeg kender det fra avisbranchen, ja, altså en, ja, frisk avis, men en bog, det må jo være helt... Det er endnu mere, ja, end avis. Så kan man sige modsat, så vi ved jo, hvad der står i den. Ja. Men alligevel, så er det altså noget helt specielt at stå med den i hånden. Ja. Vi kan jo se, når vi har afleveret den, og grafikeren har sat den op, ja, så vi kan se hans udkast til det i hvert fald. Ja. Hvordan ser den ud med billeder og så videre. Så begynder det jo ligesom at ligne noget, så er det ligesom, så begynder den at tage form. Men så er der jo alligevel, så retter vi jo små ting i den, og flytter måske lidt på et par billeder og noget. Ja. Og så, jamen, så står man endelig her, ja, det er sådan et eller andet. I bogen er der otte historier? Ja. Og dem har jeg arbejdet med i, hvor lang tid, siger du? Jamen, i foråret så vælger vi nogenlunde emner og siger, hvad kunne vi tænke os at skrive om? Nogen har jo fundet et eller andet i arkiverne og siger, der var et eller andet der, det kunne blive en god historie ud af. Og andre gange, der er det sådan, at vi vil jo gerne have noget gammelt og noget nyt. Det er jo derfor, den har titlen, husker du? Eller er det glemt? og så er det jo nogle gange, vi er nødt til at sige, jamen, hvad har vi af nyere ting? Eller, ja, ældre ting? Som regel er det de nyere ting, det kniber lidt med.
Men grundlaget for bogen, det er mange frivillige medarbejdere her på Ringkøbing Lokalhistorisk Arkiv. Hvor mange er I, som er frivillige her? Vi er 18 frivillige. Så I holder så et redaktionsmøde for de 18 frivillige og hører, hvad sidder du og arbejder med? Nej, det gør vi ikke, fordi vi har ikke, lokalerne er altså ikke til gode. Vi kan ikke samle til 18 personer et sted. Okay. Uden det gør vi jo altså her, men så sidder folk i døråbningerne og så videre. Men vi snakker jo sammen, og der går mail ud til alle, at hvem kunne tænke sig at skrive. Og det er ikke alle, der skriver. Vi er jo forskellige, og sådan skal det også være. Og bogen bærer jo også præg af forskellige skrivestile, fordi vi er forskellige og gør det på forskellige måder. Men det må den også gerne, synes jeg. Det er et fælles projekt. Men så samler vi sammen, hvad er der emner, hvem vil skrive i den, og så retter vi lidt på emnerne. Nogle gange finder vi noget andet. Vi kigger også på, er der noget, der for eksempel Gauguin havde 50-års jubilæum i år. Jamen det er vi nødt til, Det vil vi gerne skrive om. Og det samme, hvis der er andre ting, det er 100 år siden det er sket, eller sådan nogle ting. Hvis der er noget der, så aktuelle ting. Ja, og det er jo flot. Altså nu for eksempel Gågaden, og så er Husmorforeningen er også et tema. Det er jo, har jo været en magtfuld organisation i by og samfund på et tidspunkt. Men jeg synes jo også, at I formår at lave en social skildring i den der hedder Sagan om Sally og hendes familie. Ja. Det er jo socialhistorie op til næsten ny tid, altså, i vores dage. Det er jo en udløber af den allerførste bog, vi lavede med den spanske syge. Vi havde en kollega, som arbejdede meget med det, og skrev det i den allerførste om den spanske syge i Ringkøbing. Og så har han fulgt rigtig mange af familierne, fordi som arkivar, så er vi jo lidt skadet af det, og så graver vi os ned i det. Det er helt vildt spændende, det her. Så derfor så har han fulgt mange af familierne op til i dag. Hvordan overlever sådan en familie, når forældre dør, familiemedlemmer dør, søskende dør? Og, jamen, der er jo nogle voldsomt tragiske skæbner i den spanske syge. En stærk historie. Ja. Og så den her, det er så nok den sidste af dem. Ja. Men det er også, fordi hun var lidt kendt i byen, sagde det der. Ja. Eller har i hvert fald været, der var mange, der vidste, hvem hun var, og hendes lille mejeriudsalg der. Så derfor skrev han den. Og så er der også en helt en forside rydder i bogen, må man sige, fordi I afslører faktisk et kunsttyveri eller et plagiat, og det skal vi måske ikke fortælle så meget om, men lidt kan vi vel... Vi kan fortælle lidt om det, ja. Altså. Indre Mission fik i, ja, jeg tror det er 100 år siden, et maleri, og det har hængt på det der, hvor der er biograf nu, blandt andet i menighedshuset der. Og nu hænger det over i menighedshuset i Rindum, og man har altid troet, det var et stort, flot maleri, man havde fået et originalt maleri. Pludselig så viser det sig, og det er jo så Google, der kan afsløre den slags ting, at det er et plagiat af en polsk kunstner. Ja. Maleriet er stadigvæk flot og storslået, men det var jo en ny historie om det i hvert fald. Og om der er nogen, der har vidst det tidligere, det har man ikke kunne finde frem til i hvert fald. Men det er jo sådan nogle ting, som I kan... I får afsløringer, og der kommer jo hele tiden ting til lokalhistorisk arkiv, som I kan tage op, altså. Jamen det gør det. Altså, du nævnte selv Husmorforeningen. Ja. Det er jo, den er blevet lukket her i 2023, og så fik vi alt materiale. Det er vi rigtig glade for, når foreninger de lukker ned, de kommer med materialet. De må også gerne komme med det løbende, men så har vi fået det hele, og så mens vi arkiverede det, så kunne vi jo godt se, jamen, der var jo egentlig en god historie af det, og derfor blev den skrevet så næsten samtidig med, at det blev arkiveret materialet. Hvordan arbejder I med skriveprocessen? Fordi her, der er jo en enkelt medarbejder, der lægger navn til. Du har for eksempel skrevet om Gågaden. Men hjælper I hinanden, kigger hinanden over skuldrene og kommer med kommentarer og så videre? Det gør vi. Så. Altså, vi skriver jo hver især, og vi har forskellige skrivestil og så videre. Men vi kigger på hinandens. Alle, der bidrager, de får de andres. Og kan komme med kommentarer,
og rette kommaer. Ja, og finde fejl og sådan noget. Ja, og vi laver jo alle sammen fejl. Ja, nemlig. Selv, og jo mere man selv kigger på det, jo mere man er overbevist, at man ved, hvad der står. Og så kommer de andre og siger, at der er lige en slåfejl, og der er et eller andet ord to gange, eller et eller andet. Det er som her i livet, man bliver samtidig blind for sin egen fejl. Jamen det gør man altså. Det kan vi se. Uanset hvor mange gange vi har kigget igennem, så siger vi, nu må det være i orden. Og så kan vi alligevel finde et eller andet. Ja, men sådan er det. Men ja, det er jo en fantastisk udgivelse, og det er en fantastisk dag, og man kan lukke sådan en kasse op. Jamen det er det. Der bliver man lidt glad. Ja, det gør man altså. Ja. Men lidt tilbage til, hvad du talte om før, at i det første, den første udgivelse, som I kommer med, husker du, det var 19. Ja. Og der havde I så en historie om den spanske syge. Ja, der kom, altså jeg vil jo ikke sige, heldig kan man jo ikke sige i forbindelse med sådan noget. Men vi havde en lang artikel om den spanske syge. Med udgangspunkt i Ringkøbing? Ja, med udgangspunkt i Ringkøbing. Ja. Hvad konsekvenserne havde været, og hvordan den hervede i Ringkøbing osv. Og det var jo meget aktuelt, fordi da vi nåede 2-3 måneder længere frem, jamen så var corona jo ramt. Ja. Og så var der jo lige pludselig mange lighedspunkter mellem den spanske syge og corona. Så derfor blev det meget interessant. Det bevirkede så også, at vi fik udsolgt bogen, så den ikke kunne købes længere, og forlaget havde heller ikke flere. Eller bogtrykken havde ikke flere. Så I måtte ud og trykke op? Vi trykte 100 mere, og dem har vi stadigvæk enkelt af. Så. Men det er jo... Når I kunne lave sådan en bog om den spanske syge og følge den op i den nuværende bog 2023, så skyldes det jo, at I har adgang til folketællinger. Det, altså folketællinger og ligesom, altså når man begynder på sådan, så aviser også, Dagbladet har haft os rendende meget og læst gamle aviser. Det er jo også en guldgruppe for os, når man ser altså dødsannoncer fra den spanske syge for eksempel. Og så nekrologer også, ja. Og så følge op på dem. Og så og der har vi så en kollega, der arbejder rigtig meget med det, og følger de der enkelte familier. Mange af dem har han fulgt helt op. Men altså, der er man nødt til at vælge at sige, jamen, man kan jo ikke, vi kan jo ikke følge alle. Men den her, den var lidt spændende, den vi har med i år om Sal der. Og det er jo fordi, jamen, hun var kendt i byen. Rigtig mange har kendt hende, hun var. Men det, I så har... som et grundmateriale. Det er folketællinger, og det er kirkebøger, ja. og aviser, artikler, altså fødselsdagsomtaler, nekrologer osv. Ja. Det er jo grundmateriale. Og så vores egne arkivalier. Ja. Altså alt hvad vi får ind, det arkiverer vi jo i kasser, og så kan vi søge det frem igen og sige, aha. Og så gå ind og se, og det læser vi jo rigtig meget. Det er grundlaget for vores historie, fra starten i hvert fald. Ja. Hvor vi går ind og siger, jamen, hvad, er der noget i det her? Eller også vi tilfældigt kommer til at nærlæse noget, der er arkiveret for flere år siden. Og så falder over og siger, jamen, der var egentlig en god historie her. I må have et fantastisk godt samarbejde med jeres bogtrykker, når I kan komme og sige, kan du ikke lige lave 100 eksemplarer ekstra, fordi det er jo ikke... Det er jo en lille produktion. Ja, det er det jo. Altså heldigvis, så når bogen er sat op, så er det jo i dag et spørgsmål om trykpunkter. Men vi har et rigtig godt samarbejde med ham. Ja, det har vi. Det er A. Rasmussens bogtryk, vi har haft. Hvidebæk bogtrykkeri, nu er det jo som det er Strandbygård. Men ja, det er rigtig godt. Det var jo også fra starten i 19, der snakkede vi lidt om at trykke en kalender. Men hvor mange har kalenderer, og Bollers Boghandel udgiver også en kalender med billeder fra Ringkøbingen, så vi blev enige om, det var nok ikke sagen. Ja. Så foreslog bogtrykker, om vi kunne lave en bog. Så det er egentlig den... Og det er, nu er det... Da I startede i 19, var I ikke helt... Der var det lidt af et eksperiment, kan jeg forstå. Ja, jamen det var det. Ja. Så derfor turde I ikke at kalde den for en årbog. Men det er så gået hen og blevet. Det der, hvis man kalder en årbog, så sætter man nogle forventninger i gang. Ja. Så kommer der nok en næste år igen. Ja. Og vi anede jo ikke, om der var grundlag for 500 eksemplarer. Det var der jo så heldigvis. Ja. Så nu, derfor hedder den Husker du eller du glemt, og nu vil vi ikke begynde at kalde den årbog. Så nu får den bare en ny årstal. Jeg har indarbejdet titlen. Ja, nemlig.
Men det var også fantastisk, at i 2019, I kommer med en helt aktuel historie om den spanske syge som pendant til coronaen, og så har folk samtidig tid til at sidde derhjemme og læse. Det var jo det var sådan næste, lidt dobbelt op. Ja. Ja. Jamen, det var det. Ja. Det var det også, også. Der var også, vi fik mange steder i landet, også fra forskningsenheder, de kunne google sig til, at vi havde noget om spanske syge. Så de ville gerne, der solgte vi også bøger, altså ikke i store mængder, men der var nogen, der bestilte bøger derfor, for at få det hjem. Ja. Men hvordan er det så gået i oplagene? Nu har I så et oplag på 400. Er det sådan, har det været typisk? De 500 var, som vi jo havde, bortset fra den første, vi fik genoptrykt. Ja. De 500, det var nok lige i overkanten, kan vi se. Ja. Vi vil hellere have 400 og så få udsolgt, i stedet for lige at ligge inde med for mange, altså det er i orden, vi har nogle få stykker. Ja. Det. Men nu igennem årene er der sket en forskydning. Nu sælger supermarkedet jo bøger i tonsvis omtrent, og vores lokale boghandlere, jamen de kæmper jo med om det hele. Men alligevel tager de jer ind. Ja. Altså det er jo også. De får jo der er en efterspørgsel efter dem hos boghandleren. Vi har tidligere, når vi har udgivet den dag, hvor vi holder et åbent hus, så præsenterer vi den, det er en lørdag eftermiddag. Så har vi den, og boghandleren får den først om mandagen. Og det er for, at vi ligesom kan præsentere den. Og selvfølgelig også sælge nogle. Økonomien i den her bog, det er jo det, der driver arkivet, havde jeg nær sagt. Altså vores overskud det på bogen, det bruger vi til at digitalisere film for især. Og andre ting, der. Ja. Med arkivet her. Men i år, der præsenterer I den så i forbindelse med Gågadens jubilæum? Ja, men det var fordi, det blev lidt skævt. Det var meningen, vi ville holde et åbent hus her den 13. Men det gør I så den 18. Ja, det gør vi den 18. i stedet for. November. Den 11. Og det gør vi så den 18. Ja. Nemlig. 18. november 2023. Ja, nemlig. Det er med at have styr på data. Ja, jamen det er det. Ja. Men og det var jo fordi, vi blev inviteret af Gågaden til at deltage i deres arrangement, og de ville gerne låne billeder og så videre, historisk materiale om Gågadens 50 år. Men I samarbejder jo bredt, altså? Jamen det gør vi. Ja. Vi vil gerne samarbejde med så mange som muligt. Ja. Også vise synligheden, og det bevirker jo også, at vi får endnu mere materiale ind. Ja. Man bliver opmærksom på, om der er et arkiv der. Enten det kunne være, at vi skulle spørge der. Vi har også allerede haft henvendelser om næste år, da fylder Ringkøbing Hans Dansforening 150 år. Det har vi også haft henvendelser om. Ja. Så det er jo oplagt. Den ligger lige til højre benet. Ja, jamen det gør den. Ja. De kommer i næste uge og ser på materialet. Ja. Ja, det er jo. Så der er nok at se til på det lokale historiske. Jamen det er der. Og I får ting ind, familiebilleder og fra foreninger. Ja. Og det går I så i gang med at kigge på. Ja. Du har skrevet forordet til bogen, og der fortæller du om, at I har fået en kuffert ind fra New Zealand. Ja, jamen, det var en af de rigtig spændende dage på arkivet. Ja. Det var Ringkøbing Museum, der havde fået en henvendelse fra New Zealand. Fra en, der var udvandret i 1923 til New Zealand og var død derovre for nogle få år siden, og han havde efterladt sig en kuffert, og han var kommet meget i den her familie. Han var unger, han var aldrig blevet gift, men han var kommet utroligt meget i familien. Og den kuffert ville hende, der kom med den, hendes far havde været ven med ham, den ville han gerne have, der blev bragt tilbage til Ringkøbing. Fordi det var, der var hans pas og hans dåbsattest og sådan nogle ting. Og han var født i Rindum ude i Kærby. Okay. Så den skulle tilbage. Og de var på rejse i Europa. Så de har bragt sådan en hel kuffert med, som jeg tror, den var 10 kilo i hvert fald, 15 måske. Det var flot. En ekstra kuffert, og de havde et billede af ham, da han ankom til New Zealand, med den kuffert i hånden. Det var en fantastisk historie. Det var en fantastisk god historie. Ja. Det er det. Det gav helt kuldegysningen der. Jamen det gjorde det. Ja. Der var, altså jeg siger, det er flot at åbne sådan en bogkasse, det er det. Ja. Det var altså også spændende at åbne sådan en kuffert der. Ja. Men det var i samarbejde med museet. Ja. Fordi det vi har, det er jo de flade ting, som vi populært kalder det. Ja. Det er papir og fotografi og kort og tegninger og den slags og billeder. Ja. Men selve genstanden, det er museet, der har dem. Så vi delte kuffertens indhold der. Ja.
Men den historie om udvandrerne, er det også en, der kan risikere, eller vi kan forvente, kommer i, husker du? Den kunne måske, men den er lidt svær. Også lokalhistorisk, fordi han er født i Rindum, ja. Men som 3-årig flyttede, så druknede hans far under fiskeri i Ivernå en vinterdag. Og så flyttede moren til Velling og til Herborg senere. Og han udvandrede som 21-årig. Det er hans liv i New Zealand, der er spændende. Og den er spændende, så jeg vil ikke afvise det. Forløbig så kommer der nok lidt i julekalenderen i år. Arkivet juleklæder på Facebook, ja. Fordi den 24. december, der stod han i New Zealand, gik i land. Der har de stemplet i hans passet. Oh, ja. Der ankommer han 1923. Ja. Okay. Og det er man næsten nødt til at gøre et eller andet. Det er fantastisk, ja. Det passer sammen. Ja. Men det er en meget spændende historie om hans liv i New Zealand også. Ja. Men han var en meget reserveret mand, der han gjorde ikke meget af væsen af sig. Ja. Men spændende, ja. Det er det, helt sikkert. Det er helt fint. Men her i det lokalhistoriske, hvordan ser du fremtiden for lokalhistorie? Vi har ingen folketællinger mere, og alt hvad der står om os inde i de store arkiver, det er jo omgivet af tavshed. Ja. Der er GDPR-regler og... Ja. Hvordan tror du, det vil være at være lokalhistoriker om 100 år eller 50 år bare? Det vil være anderledes i hvert fald, det er helt sikkert. Det er jo svært at sige, men allerede nu så frygter vi jo lidt foreninger osv., foreningsreferater, og hvad, det er jo ikke nogen, man har på papir på samme måde længere. Så vi får, når vi får indleveret i dag, så er det jo sådan større referater, der kan straks 50 år tilbage eller et eller andet. Der ligger nogle af dem med guldnede papir, ikke? Men der kan man jo alligevel læse rigtig mange ting i. Hvordan får vi dem ind i fremtiden? Billeder, husker de, at vi får dem i det hele taget? Når man har noget liggende på en computer, det er jo ikke, det er ikke helt det samme, som hvis man har sådan en kasse stående inde i hjørnet af gamle papir. Så der er mange, der kigger på dem og siger, ej, det må vi hellere aflevere, så kan de smide det væk, hvis det skal smides væk. Så jamen, jeg har ikke et godt bud på, hvordan det vil være. Men spændende bliver det i hvert fald. Ja, men det gør det, helt sikkert. Ja. Så nu skal du ud og sælge bøgerne. Ja. Og første stop, det er gågaden. Det er gågaden i morgen. Ja. Eller torvet. Ja, nemlig. Torvboden. Ja, godt. Og så næste lørdag. Lørdag den 18. Den 18. hvor der er åbent hus. Ja. Forventer vi jo ligesom. Der får vi lejlighed til at præsentere den rigtigt og snakke lidt om de enkelte artikler. Ja. Vi holder også en udstilling den dag om, vi har en om brandvæsenets historie. Ja. Og det er en tidligere falkmand og brandmand, der vi har fået som frivillig her. Og han har skrevet om det. Og han har en fantastisk viden og mængde materiale om det. Så der viser han både film og har lavet en lille udstilling om brandvæsenets historie i Ringkøben. Så der er... Ja. Super. Jamen, held og lykke med det. Tillykke med udgivelsen og god fremgang med det nu. Mange tak. Og bliver det udsolgt, så må I trykke op. Ja, det er jo gerne, det gør. Vi håber, at vi får udsolgt, men jeg er ikke sikker på, at vi trykker, genoptrykker. Nej. Det tror jeg ikke. Men tak fordi du vil medvirke. Ja, det vil jeg. Selv tak. Tak fordi I kom.